Her kommer lige en lille tutorial over, hvordan du laver den her halskæde. Med at pakke indholdet af boksen ud, og du starter med at tage kæden, en lille klemperle og låsen. Så starter du først med at sætte klemperlen på låsen og fører ligesom kæden igennem begge ting, så den ligesom fæstner, og så sætter du et lille klem på klemperlen. Jeg håber, det er meningen. Og så kommer vi til det sjoveste, der er, at du skal sætte perlerne på i præcis den rækkefølge, du vil. Jeg har besat de her små guldperler imellem hver perle, men igen, det er dit design, så du bestemmer. Du skal halskæden afslutte, så du tager klemperlen, forlænger den, og så fører du ligesom tråden igennem perlerne, sådan så halskæden holder bedre. Trækker til, klemmer perlen, så kan du klippe det her resterende snor af. Så skal vi have sætte hjertet på, og der bruger jeg det her smykkeværktøj til at åbne den her o-ring, fæstne halskæden eller sætte den på, og luk dem igen. Der skal man altså lige holde tungen lige i munden. Det sidste vi skal gøre, det er at sætte den her lille blå perle i enden af forlængerkæden. Og det gør du igen med at åbne en o-ring og lukke den igen med de her smykkeværktøj. Og det kan du lige ledes gøre med det her lille vedhæng, som skal sidde i låsen. Nu er vi kommet til vejs ende, og du har måske lavet din helt egen halskæde nu. Jeg håber, jeg har forklaret det nogenlunde fint nok. Men tak fordi I så med.